Hos Isabella har vi et komplet sortiment i campingmøbler. Jeg vil lige vise et par stykker af dem her. Blandt andet har vi vores Odin-stol her, som man kan montere en fodstille på, som den her. Fejer de af. Det smarte ved Odin-stolen, det er faktisk, at når man klapper den sammen, så fylder den stort set ingenting. Den klapper fuldstændig sammen her, fordi benene de går ved siden af hinanden. Så når man har den liggende i campingvognen, eventuelt under magasinet eller noget, kan man sagtens have fire stole liggende, uden at det fylder ret meget. En anden ting, som vi har i vores møbelsortiment, det er vores skabe. Vi har faktisk tre forskellige skabe. Vi har et enkeltskab, et dobbeltskab og et hjørneskab. Det, som jeg lige vil vise her, det er vores enkeltskab. Skabet leveres i sådan en fin transportpose her, når man får dem. Og ellers så er det super let at stille op. Man trækker bare lige op her, så er der lige fire ting, man bare lige slår ud. Og så er der lige en lille sort beslag her, man lige trykker ned for at skabe det klappe sammen. Og så, og så står skabet super stabilt. Man kan elegant bygge den op her, så er der tre hylder, hvor man kan have gryder, potter og pander stående, eller hvad man nu kan finde på. Men tag ud til din lokale campingpander, der kan du se hele Isabellas campingmøbelsortiment.